Portfolio til dansk skal du bruge, fordi du skal være skarp på, hvad det er, du vil formidle til eksamen. Og det gør også, at du skal til nu at have styr på, hvad er det, du har i din mappe. Her til januar skal du til eksamen, og en del af eksamen, faktisk halvdelen af den, er din præsentationsportfolio. Det gør, at du skal have fundet noget af det, vi arbejder med her til daglig, som du vil vælge at tage udgangspunkt i. Du skal rent faktisk kunne dokumentere, hvad det er, du har arbejdet med i løbet af grundforløbet. Du kunne vælge den flyer-brochure, som vi har lavet her senest i forhold til jeres sandwichbar-åbning, som sker i morgen. Du skal til eksamen medbringe de eksemplarer, du har lavet. Også de første, som du måske tænkte, de er ikke så gode, og de er ikke så spændende. Men tag det med sammen med den endelige, du har fået her. Fordi det, du rent faktisk skal til eksamen, det er, at du skal kunne forklare, hvorfor det er, den sidste er bedre end den første. Du skal simpelthen helt præcis kunne sige, hvad er det, du har gjort. Prøv at vise det i brochuren på din flyer. Hvad er det, du har lært? Og hvad er det så, du kan nu? Og hvorfor er det, du gør det, som du gør det? Hvilken betydning har det, at du bruger mange tillægsord? Hvilken betydning er det, at overskriften er lidt større end resten af teksten? Og hvorfor er der billeder i, og hvad er det for billeder, osv. I dag skal du samle alt, hvad du har, og du skal rent faktisk tage alt. Det vil sige, alt, hvad du har i din mappe, alt, hvad du har på din computer, på din telefon, på din iPad, det skal skrives ud, og det skal samles i den plastikmappe, som ligger her på bordet. Du skal have det hele med. Bernæsøvelsen, en af de allerførste dage, hvor du var i køkkenet sammen med din familie. Tag alle 3 opgaver og put dem ind sammen med dine refleksioner. I arbejder med noget punktum og kommasætning i forhold til Super Size Me. Du skrev selv et Facebook-indlæg, som blev lagt ind på elevplan. Få det printet ud fra elevplan og få det ind i mappen. I lavede en genreopgave. Det var en gruppeopgave, hvor man skulle gætte, hvad det var, I skrev. Var det et eventyr, en science fiction, en rap eller noget andet. Ha' den også i din mappe, sammen med diverse argumentationsøvelser, flyeren omkring argumentation, og også den, I har lavet her omkring sandwichbaren. Ikke nok med det, så faktisk også det tekst, som du har fået udleveret af mig, det skal i din mappe. Det vil sige, at teksten omkring forskellen på mænd og kvinder er at have ondt af det hvide brød, skrevet af Thomas Skov. Kom den ind i mappen sammen med din besvarelse på de arbejdsspørgsmål, vi havde den her dag. Det var her, vi havde meget fokus på tillægsordene og hvad de gør ved tekster. Derudover så har vi også læst artiklen Hold spiller i køkkenet, en enspænder i sport. Det var Claus Holm, der var på der, og nogle af jer nåede også til at arbejde med det retoriske pentagram. Få også igen teksten plus din besvarelse ind i mappen. I har set filmen Super Size Me, lavet nogle arbejdsspørgsmål dertil. I har lavet nogle skemaer, som I har udfyldt, efter I har været på besøg på nogle forskellige virksomheder. Samle det hele, få det ind i mappen. Har du ellers fået tilbagemeldinger fra mig, også ind i mappen? Ja, det er hårdt arbejde, det er sejt arbejde, men du vil blive så glad for at få det gjort. Plus det giver dig et overblik over, hvor langt du er nået, og det giver mig et overblik over, hvordan jeg kan hjælpe dig videre til at blive endnu dygtigere til dansk. Hvis du ret hurtigt får de her ting lavet, så er der mulighed for at arbejde lidt mere i dybden med et par artikler. De ligger under min mappe, www-mappen på Uddannelsescenter Holstebro, under uge 38. Og de artikler, de er sat op i 2 filer, og det er fordi i Kulinarisk Selskab og Fry and Dip kører sammen, og Ciao Ciabatta er på den anden fil. Der er også lavet lidt spørgsmål dertil. Når du til det, vil jeg meget gerne, at du sender dine svar på de her arbejdsspørgsmål til mig på mail på ehd@ucholstebro.dk. Godt nok er det svært, godt nok er det strengt arbejde, men det er bare arbejde, der skal gøres. Hej.